Morten Kirk Olsen tilbage på din gamle hjemmebane. Mm-hmm. Foran med 25-22 med under 5 minutter igen. Ja. Hvorfor fanden kan I ikke lukke og slukke? Det er jo lidt sådan en Skanderborg special, at vi lige formår at gøre det rigtig spændende til sidst. Og det får vi da for alvor gjort i dag. Også lidt for spændende. Hvad er det, der gør, at vi ikke kan? Er det fordi, vi er et ungt og urutineret hold, eller er det fordi, vi er for dumme, eller hvad sker der? Jeg tror faktisk, det er bare kløgt at gøre det. Det er jeg ret sikker på. Det virker lidt ligesom om, vi stopper med at spille mod mål. Ja, og så må man så, man skal være lidt efter Kogård, Maurer og jeg, for vi kommer til at bare stå stille ude i bagkæden og bare spille på mig til dig, i stedet for faktisk prøve på at lave noget pres og trække et frikast eller et eller andet for at få tiden til at gå. Så jeg ved ikke, om det er fordi vi er trætte, eller bare fordi vi venter på, at den anden gør det for øjen. Men der kan vi godt gå til en lille julepause her og tænke over, hvordan vi skal løse det fremadrettet. Så det bliver en lidt træls at gå på jul på den her, selvom vi fik et point på en svær udebane. Ja, altså, jeg tror egentlig, jeg er rigtig glad for pointet, fordi ud fra vores første halvleg, så lignede det bestemt ikke, vi skulle vinde. Vi rejser os rigtig flot i anden halvleg, men foran med tre, da der var 5 minutter igen, så skal vi bare lukke den. Ja, men alligevel, Morten Kirk, så god jul til dig og familien. Tak, og i lige måde, Torben.